Du skal da ikke fortælle mig, at der ikke findes aliens, når du lige har hørt sådan en historie. Hvad er der sket? Er de fra 1995 og frem, så er de droppet det. Aliensen har sagt, ah, niks. Ja. Ved I hvad? Nu har de jorden, det var ikke særlig spændende, nu fiser vi af igen. Ja. Vi har givet jer chancen i så mange år for at opdage os. I har ikke kunne finde ud af det. Nu fiser vi et andet sted hen. Ja. Jeg tror det. Jeg synes ikke, jordårene er dumme. Jeg synes ikke, I skal miste modet. Inden på UFO.dk. Jeg tror, de er der. Kim. Oh. Er du der stadig, Kim? Kim, hallo?